Vi boede i en lejlighed på Østerbro. Der var 5 minutter til en Irma og alt, hvad vi manglede. Og livet var meget nemt. Og hvis vi skulle have motion, så skulle vi i et fitnesscenter. I 2017 pakkede jeg min familie og alt, hvad vi ejede, i en flyttebil. Og så flyttede vi til Sydstævns. Jeg er forfatter og foredragsholder, og det betyder, at der ikke er ret meget, jeg er nødt til at lave i min hverdag, som ikke foregår på en skærm. For mig var den brik, der manglede, det var besvær. Det var modstand. Det var noget, der ganske enkelt krævede, at jeg brugte min krop, for at det overhovedet kunne fungere. Det kan lyde meget romantisk, men i virkeligheden er det alle småtingene, at man bare er nødt til at gå længere for at få fat i ting. At man er nødt til at dræbe en masse ukrudt, fordi ellers overmander det hele, og man ender med at bo i et vildnis. Når jeg ser tilbage, så kan jeg jo se, at jeg i virkeligheden har brugt rigtig meget af mit liv på at prøve at undgå besvær. Og der har det jo været lidt af en øjenåbner at finde ud af der, hvor det virkelig faldt på plads for mig. Det var, da jeg flyttede herud og kom i gang med at gøre mit liv mere besværligt.